Så kører bussen. Vi skal lære om octopus i dag. Prøv lige en gang, vi vender lige kameraet om. Det er så nemt, så selv en høne kan forstå det. Se, inde i jeres tasker, ikke? Der ligger der sådan en bag her. Og dernede i, der ligger der den her, vi lige skal have fat i. Det er så nemt, at det her, det er octopusfætteren, ikke? Og det vil sige, at al luft, det kan ikke komme den ene vej. Så når jeg puster i den, så er der lukket. Og når jeg puster den her vej, så kommer det ud her. Det er jo rimelig simpelt. Det er det, ventilen gør. Det jeg gør nu, ikke? Det er, at jeg tager og hiver den her ud. Tager her. Se der. Wupti, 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 wupti. Så. Det er den, der sidder inde her. Så har I one pump. Jeg ser kameraet her, jeg kan se en skid. Pust den begge veje. Så er der one pump, så når I er i gang smadrer enten i hovedblæren eller smadrer slotten, så sker der det, at de ikke kan... Hvad er sådan noget? Ja, så synker kajten, så synker I alle sammen. Og det kan der amerikansk firma jo selvfølgelig ikke smide på gaden, fordi så bliver det jo sagsøgt, ikke? Så den her lille fætter, det er den, der sørger for, at der kun kommer luft den ene vej. Den kan I vælge at hive ud. Det er også lade vælge at lade være. Men sådan fungerer det. Det er ikke særlig svært. En pik ind i en kusse, altså hovedblæren ind i slotten, og så kører bussen. 4 fingre i. Vi ses. God dag.